Yes. Lækkert. Lækkerier. Bum. Den er også børnesikker. To kort, to slaps. Yes. Og en lille narkopose. Nej. Se, der er noget LeBron James. Så lige første her. En lækker tier. Get hyped. Silver Prism. Meget fedt kort. Som jeg også har vundet i en auktion, eller det var et salg inde på basketiden. Og en LeBron James igen. T-minus. En 10'er, PSA 10. Det er meget fedt med de 10'er her. Fedt. Kør videre. Og en pakke mere. Og tak fordi I gad at kigge med. Det er lidt nørdet her, men sådan er det jo nogle gange. Der. Og så har jeg smidt et pap på her. Der. Og skal vi se, hvad der er her. Kigger ned på plastik. Steve Francis, kan jeg godt huske her. Jeg vandt i en auktion. Francis autograf. Fedt, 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 fedt. Vi kan videre. Og jeg ved, der kommer noget Funko figur også på et tidspunkt her. Ja, der er en, der har skulle male, tror jeg. Vi kan videre. Og her kommer man. Noget kortværk her. Og så en lille Iverson Funko. Mere kort der. Det var simpelthen bare fordi det er sjovt. Jeg har også bestilt et acrylcase, så man kan smide den i, for at passe beskytte den endnu mere. Allen Iverson. Fedt. Kan vi se, hvor der er kort. Så. Det er en LeBron James igen. Fast break. Desværre kun 9'er, men det går nok. Går nok. En fast break, LeBron. Fedt kort. Vi ser, hvad der er her. Og til der, LeBron James igen. En 9'er, winner stays, en holo. Ja, det er også meget fedt. Fedt, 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 fedt. Jeg tænker her i aften, at dem der gider kigge med, tænker jeg at åbne nogle nye, eller nye gamle pakker. Noget Fleur 90. Jeg tænker at lave noget live break på der, men jeg skal nok sige til ind i tråden, når jeg starter. Jeg har en masse nye pakker, jeg skal åbne. Live break. Til mig selv. Følger mærke. Vi går videre. Det er kort der. Så ikke mere der. En enkelt lille Alonso Ball. Med, nej, ikke Alonso Ball. Lamelo Ball, undskyld. Lamelo Ball. Jersey. Også meget fedt. Og Contenders.
Fedt kort. Så videre. Sidste park for nu i hvert fald. Og så som sagt til jer, der gider kigge med senere i aften, så laver jeg live break med nogle old school kasser, jeg har købt hjem fra USA. Den sidste pakke lige den her gang er min mail day. Snart over flere dage det her. Godt beskyttelse. Rigtig godt sendt. Der. Så er der. Yes. Det kan jeg godt huske. En lille Jordan her. Måske ikke lige malertape i toppen, det er jeg ikke fan af. Nå, okay, fint. Jordan. UD3. Jeg synes, de er møgfede, dem her. Jeg har bestilt flere af dem hjem fra USA også. Der er tre forskellige. Så man kan have flere forskellige sæt. Eller en sæt hedder det. En Jordan her også. North Carolina. Fedt kort. Og så den sidste igen, Polo FX Jordan. Det er også noget, jeg har vundet i auktionen. Jeg skulle ikke huske, hvad jeg har givet for det forskellige. Det snakker vi ikke om, som man siger. Men det var lige kort herfra. Det var bare lige en hurtig maildag med 7 pakker. Og tak fordi I gad at kigge med derude. Jeg åbner som sagt noget mere her i aften. Af helt nye Fleur 1990 pakker. Men det er fedt, I gad at kigge med. Og det var en drej fra basketball.dk. Hej.